Orelhas quentes. Orelhas quentes. Orelhas quentes. Kom, jeg siger. Jeg siger. Men så langt nok går. Ja, men jeg er sådan på råd, du også. Du er ikke dumt. Gæt. Gæt. Gæt nummer. Hvad siger du? Lutzen. Det er super fedt, Michelin. Det er kanskje her på en halvår. Hvad er der over med nu? Hun skal sidde væk. Gæt spåden. Ralf. Hun står nok over lige. Jeg tager sådan en i flyvskåner. Til spåden her sendt os om. Du kan til andre.